Hej Mia. Hej. Jamen, det gør jo ikke noget, at man er følsom. Fordi hvis man er følsom på den rigtige måde, så kan det kun gå fremad. Fordi hvis man ikke forholder sig til det, der sker, uanset om det er i ens nærhed, eller det er lidt længere væk. Det går jo ikke. Så det skal man. Så derfor så tror jeg, at i stedet for at jeg ævler bævler om, hvordan jeg har det privat, så vil jeg gøre det ved at fortælle nogle historier. Og hvis I så hører en historie, I ikke kan holde ud, så kan I bare række fingrene i vejret og sige, den kan vi ikke holde ud. Skal vi gøre det så? Ja, vi kan? Det går ikke. Kender I Fontanes fabler? Johannes Møllehave, han oversatte nogle af dem. Og nu læser jeg en af dem. Den kloge hører den rige sige. Den eneste kloge er den rige. Jeg ejer, som du bemærker, mere end du finder i dine værker. Jeg køber rejser og vin og skøger, men du må nøjes med dine bøger. Du sidder fattig derinde i døren og læser om alt, hvad en rig kan gøre. Jeg holder herskaber, store fester, jeg har baller og middagsgæster. Jeg køber kvinder og himmelsenge. Du har din viden, mens jeg har penge. Jeg ved, min kundskab er ganske liden, men sig mig, hvad kan man få for viden? Læg mærke til, at den røde løber bliver rullet ud for den bedste køber. Det er om guldkalven alle danser. Det er en fordel, man har finanser. Jeg tjener penge på stål og krige. Hvem er den kloge? Det er den rige. Men så kom krigen en dag til staden, og begge flygtede ned ad gaden. Den rige mistede alt med tiden. Den kloge havde endnu sin viden. Den rige troede, han havde magten. Som fattig mødte han kun foragten. Den rige mistede jo det hele. Han havde jo kun sine egen dele. Den kloge mistede nok sit bogskab, men havde stadig sin store klogskab. Den rige havde, hvad man kan miste. Den kloge ejede det, han vidste. Det hjalp ham, da vi gik ned ad bakke. Lad så de rige og dumme snakke. Nu kommer jeg med en følsom bemærkning omkring viden. Tilfældigvis så er jeg født i 1934. Og tilfældigvis så blev min far arbejdsløs i 1941. Og tilfældigvis så kendte mine bedsteforældre en gård nede på Stevns, Lykkebæk. Og der kom min bror og jeg ned. Og dengang var det holistisk landbrug. Nu siger jeg noget, hvis der er nogen, der bliver ophidset, så ræk fingrene ved. Fordi min far blev kornmaler, og da kunstgødningen kom, så sagde han, det går ikke. Og så sagde de, hold kæft, Harald, vi skal tjene penge. Så man kan også bruge viden, uden at tænke på, hvad konsekvensen er for den viden. Har I tænkt over det? Ja, hver dag. Ja, hver dag, ikke? Det er lidt uhyggeligt. Fordi det, der sker, er i 87, så bliver vi spurgt på Riddersalen, hvor jeg var leder i 40 år, om vi vil være gesandter i miljøåret. Og så sagde vi, har vi format nok til det? Og så sagde vi, lidt format har vi, kan få noget mere.
så spillede vi Klods Hans af H.C. Andersen, som er genial, fordi det er jo... Jeg har glemt at slukke min telefon, for jeg kan ikke finde ud af, hvordan man slukker den. Det er et eller andet med... Det er et eller andet med et eller andet, ja. Men Klods Hans er genial, fordi han får prinsessen, fordi hvad er det, han finder på vej op til prinsessen, Klods Hans? Mudder, og hvad mere? Krager, og hvad mere? Hvor kommer de tre ting fra? Naturen, og når naturgeniet møder intellektet, som prinsessen er, så kan det kun gå fremad. Og min ældste søn, jeg har to, Lars Mygind og Peter Mygind, og Lars var allerede miljømenneske, da han var 11 år. Han kom hjem og sagde, Gentofte Sø er død. Jamen det var den jo, da han var 11 år. Så derfor så lavede han alle foredragene, da vi var på turné. Og så ændrede man sit liv. Og så købte jeg miljøbøger, og i de mange år, jeg har holdt miljøforedrag, så havde jeg i de første 20 år en seddel med og delte ud, men det hoppede jeg op med, fordi folk sagde, at jeg gider ikke købe de bøger. Og den ene bog er for Jeremy Rifkin, en amerikaner, som skrev en bog, som startede med at fortælle, at det var tre filosoffer, som startede hele den bevægelse. Fordi René og Descartes og Newton, og, de var filosoffer inden for videnskab, og de sagde, at videnskaben ordner det hele. Og det er der, vi står i dag, fordi nu, hvis jeg kommer til at støde nogen, så må I undskylde. Men hvor står videnskaben hen i dag, hvad angår miljøet? Det er fordi, jeg bor i baghaven i et økologisk bofællesskab i Roskilde, bag RUC Universitetet, og lige inden jeg flyttede ind for 23 år siden, har jeg altid haft smørkage med op, når jeg skulle give dem skideball. Og så sagde jeg, at de skrev til undervisningsministeriet, og de skrev venlige mails tilbage. Fordi folk har ikke skiftet vaner, og hvad står vi nu i? Det er derfor, Michael, det var så følsomt at komme i dag, ikke? Fordi når man en gang, Henrik Nordbrandt skrev et digt for mange år siden, når man en gang har opfundet noget, er det så svært at afopfinde det. Og derfor har vi svært ved at skifte vaner. Da jeg har fortalt før, da jeg fik en kolonihave i 88 af mine forældre og lavede solfanger på toilettet og multoilet og en solcelle og et batteri til lyset, så i 5-6 år, når jeg gik ud af døren, så sagde de andre, hold kæft, din åndssvage økokælling. Alle de skideballer, jeg har fået i hovedet, det er et under, jeg ikke har begået selvmord. Og se nu, hvordan verden ser ud. Nu vil jeg hellere læse noget smukt, fordi vi kan ikke tåle at høre alt det sørgelige. Kai Hoffmann, i vores teater har vi haft det her digt med. At sætte sin svade dybt, dybt i muld og veje og helt fugtig i lugt. At lægge et frø i det evige skød og se det som blomst eller frugt. Og at din lod kun en håndfuld jord. Du er dog i midten af det, der gror. Og sang for dig stålet sin øde sang, og gik du der fattig og grå. Her er du drot i dit løvgrønne land, hvor hen over skyerne går. For dig kun dufter den blå viol, og blinker duggen i græsset sol. Det er som et minde en fjern, fjern vår. Hvor var det en mark og en skov? En skov dufter mosset og over helt mark. Den duvende skærende blå. Og dengang og engang, der rev og hjort, der kvælede og jorden og alt var vort. En stokrose står ved din lysthusvæg, og bierne summer omkring. Nu er du atter i fædrenes gård imellem de hellige ting. Se ærter og bønner, hvor rig en lyst at tage i hus sine hænders høst. Dine hænders værk,
af din ømhedsdyb, og vinden går tysk gennem strået, og regnfloden bruser og henrisler sødt, og ild vælger ned fra det blå. Og blev dit rige kun en håndfuld jord, du står dog i midten af alt der gror. For nogle år siden, så gjorde jeg først det. Politikens forlag spurgte, om jeg ville skrive en bog for børn og voksne. Og så fik jeg en filosof, Søren Lind, og så skrev vi en bog om dyder ud fra nogle historier. Og så digtede vi en samtale med barnebarnet. Og så nogle år efter, så skrev vi Flyvende farmors turbulente teltur, en teltur uden affald. Ja. Så der er en lille historie. Kender I konen i muddergrøften? Ja. Hvem sagde ja? Og du har fingeren i hver. Hvad er essensen af konen i muddergrøften? Kan du sige det? Man er aldrig for nok. Man ja. Hele tiden har mere og mere og mere og mere, ja. Og så ender man med ingenting. Ja, man vil have mere og mere. Ja. Rådighed. Ja. Rådighed, det er lige det. Og det, som er genialt ved mine forældre, da de fortalte mig, konen i muddergrøften, og min bror, så var det ikke hævn, at hun kom tilbage til muddergrøften. Men det var, fordi hun skulle gøre et bedre afsæt. Så hvordan får vi opfundet meget af det, vi har opfundet? Bare den lille telefon, der ringede for et øjeblik siden. Tænk, hvad den koster. Ja. Nå. Men nu skal I høre en lille historie. Side 52. Jeg var så heldig, at jeg var med i en musical i 1965. Og tilfældigvis så var der en, der havde lavet koreografi, så jeg fik alt mit sprællende hulamaj ud. Og den musical så Clifford Wright, en amerikansk maler. Han sendte mig et brev og sagde, kom ned og besøg min kone og mig. Og ved I, hvem han var gift med? Yeah. Elsa Gress. Og hvis ikke jeg havde lært hende at kende, havde jeg nok ikke siddet her. Og hun har skrevet et digt, som faktisk ingen kender. Jeg ved ikke, om jeg har læst det før for jer. En økologisk slagsang. Et flammehjul i rummets klodedyb for lavaskaller bliver til jordens kugle. Med urhav, hvor i celleliv bliver kryb til verden, vrimler dyr og fisk og fugle. Og øjleættens drage dør ud og sletter gunger under mammutvægten, og arter stamtræ følger livets bud og når sin fulde vækst i menneskeslægten. Og hulebogens børn i tusind led, på denne klode strides grumt om magten, de kriger stolt og slutter pude fred. De kender armod, storhed, savnet, pragten. De hader meget og får noget kært. De skelner ondt fra godt. De tænker dømmer, for glæden prøvet og for sorgen lært. Og lider, nyder, elsker, digter, drømmer. Skal alt, hvad slægten øvede, tabes bræt i flammehjul, som det fra urtidsdrømmen. Før tiden skar sig ind i rummets nat, og liv blev til i stadig stræb mod strømmen. For huleboens børn, som nu er os, i dag står valget mellem gå og blive. Lad fremtid vidne, hvem vi byder trods. Er doktor døden eller moder liv? Jeg elsker bare det digt sådan. Fordi det er sagt med sådan en storhed, forstår I, hvad jeg mener?
Så det er ikke sådan, så man pludselig føler sig et med huleboen. Ja, ikke? Det er jo lidt lækkert. Ja, det er helt vildt. Så det, og ved I hvad, hendes livssyn blev ikke rigtig hørt, fordi hun var en voldsom kvinde, og det kunne folk ikke tåle. Forstår I, hvad jeg mener? Og det er lidt synd. Så jeg prøvede forgæves på at få overbevist om, at selvom hun var en voldsom kvinde med budskaber, at så må man ligesom stryge det voldsomt, og så sørge for, at hendes budskaber kom ud. Så vi spillede flere af hendes stykker, og de blev altid anmeldt dårligt, og så på et vist tidspunkt, så inviterede jeg de 5 anmeldere ind og sagde, hvorfor anmelder I sådan nogle budskaber dårligt? Det er fordi, vi har lært på universitetet, at hun er en dårlig dramatiker, så vi kan ikke tabe ansigt. Tak for kaffe. Ja, ved I hvad? Jeg var rystet, og jeg sagde det aldrig til hende. Men ved I hvad? Der er meget, der går tabt af viden på grund af den angst overfor altså temperamentsfulde mennesker. Forstår I, hvad jeg mener? Og jeg er aldrig blevet rødstrømpe, fordi jeg går ind for hendes livssyn. Fordi hun skrev en tyk bog, der hed Det uopdagede køn. Hun ville have balance mellem kønnene og ikke alt det andet. Og ved I hvad? Jeg er så træt af, at mænd bare tager lidt på en balle, og så skal de stilles på hævn og krænkelser. Og nu hende der humørbomben, som har taget 3 unge mennesker på ballerne, og så bruger de tid på sådan noget bras, altså. Vi er langt ude, vi er så langt ude, med sådan nogle bagateller, så det er simpelthen så pinligt. Ja. Og ved I hvad, jeg har lige skrevet en bog til mine sønner, der hedder Mine Mange Mænd, for jeg har haft det så skide hyggeligt med mændene. Jeg er træt af sådan nogle bøvede misforståelser, når der er meget større ting her i tilværelsen, at vi skal slås med, ikke? Fordi hvis ikke vi tænker på jord, luft, ild og vand. Hvad fanden er det hele så værd, at man tager lidt ind på ballerne? Hvad kommer der? Altså, herregud, det er jo bagateller, altså. Ej, jeg er rystet. Jeg er simpelthen rystet over, at småting kan sætte sindene sådan i bevægelse, når hele verden står. Tænk, Beijing ligger under vand. Er I rigtig de stakkels kinesere, som bare har fået at vide, at dem, der er på universitetet og videnskabsfolk, nu opfinder vi det, og vi er det, vi er de dygtigste, og så må de selv ud. Ej, hvor er det sørgeligt. Nej, nu må jeg læse en anden historie. Det skyldes nemlig, at hvis der er noget, at der gjorde indtryk på mig, så var det fordi, fra 40 til 45, jeg ved ikke, nogen af jer kan sikkert huske, at der var krig. Og det værste er, at jeg hedder Jytte Leila Sabel Appelstrøm. Min rigtige farfar er fra Gystrå i Mecklenburg og er halv jøde. Og min mor og far var rigtig bange under krigen, at de skulle opdage, at vi var halve jøder. Noget helt andet er, at i 1909 fik min far at vide, da han var 5 år, at hans far fra Mecklenburg var død. Men i 1948, så kom der en mand op på min fars kornkontor og sagde, goddag, jeg er din far, jeg har været på Sankt Hans i 40 år. Så min ene farfar har været på Sankt Hans, men jeg er ikke lukket inde endnu. Og han var rigtig morsom, han var kommet ud i gamle by. Så derfor, så efter jeg begyndte at spille studenterrevy ved et tilfælde, fordi jeg faldt i et gulvtæppe, så har jeg været rigtig meget ude i fængsler og på psykiatriske afdelinger og fortælle historier. Og jeg synes, der er mange opgaver, vi skal tage omkring vores psyke, og vi skal hjælpe hinanden med det. Men det med krig,
det er jeg optaget af. Og for mange år siden, så jeg begyndte ved et tilfælde at se dukketeater i London i 62. Og så gik jeg hjem og byggede et hånddukketeater og lavede mit første folkeeventyr, Heldig Hans. Og så mødte jeg en kunstnerinde og en komponist, og så startede vi børneteater i 64. Men det, som H.C. Andersen har gjort, det er, at han har skrevet en historie, som vi lavede en gang på børneteatret med dukker og med musik, og jeg var fortælleren, og det blev gjort meget stilfærdigt og følsomt, for I skal ikke være nervøse, det er en voldsom historie, men det skal nok ende godt. Den hedder Den onde fyrste. Der var engang en ond og overmodig fyrste, hvis hele tanke gik ud på at vinde alle verdens lande og indjage skræk ved sit navn. Han for frem med ild og svær. Hans soldater nedtrådte kornet på marken. De antændte bondens hus, og den røde lue slikkede bladene af træerne, og frugten hang stegt på de sorte, svigede grene. Mange stakkels mor skjulte sig med sit nøgne, dine barn bag ved den rygende mur, og soldaterne søgte hende, og fandt de hende og barnet, der begyndte deres djævelse glæde. Onde ånder kunne ikke handle værre, men fyrsten syntes just, det gik som det skulle. Dag for dag voksede hans magt, hans navn blev frygtet af alle, og lykken fulgte ham i al hans gerning. Fra de erobrede byer førte han guld og store skatte, der opdyngdes i hans kongestad en rigdom, hvortil der ikke fandtes mage på noget andet sted. Nu lod han bygge prægtige slotte, kirker og buegange, og hver som så disse herligheder sagde, hvilken stor fyrste. De tænkte ikke på den nød, han havde bragt over andre lande. De hørte ikke de suk og den jammer, der lød fra de afbrændte byer. Fyrsten så på sit guld, så på sine prægtige bygninger og tænkte da som mængden. Hvilken stor fyrste, men jeg må have meget mere. Meget, meget mere. Ingen magt må nævnes lige end sige større end min, og han gik i krig mod alle sine naboer, og han besejrede dem alle. De overvundne konger lod han med guldkæder lænke til sin vogn, når han kørte gennem gaderne. Og sad han til bords, der måtte de ligge ved hans og landhoffolkenes fødder og tage de stykker mad, man der kastede til dem. Nu lod fyrsten sin billedsøtte oprejse på tårne og i de kongelige slotte. Ja, han ville, at den skulle stå i kirkerne, foran herrens alter. Men præsterne sagde, fyrste, du er stor, men Gud er større. Vi våger det ikke. Vel, sagde den onde fyrste, så overvinder jeg Gud med. Og i sit hjertes overmod og tåbelighed lod han bygge et kunstigt skib, hvormed han kunne gennemfare luften. Det var broget som påfugles hale og syntes besat med tusinde øjne, men hvert øje var en bøssepipe. Fyrsten sad midt i skibet. Han behøvede kun at trykke på en fjer, der fløj tusinde kugler ud, og bøsserne var igen ladt som før. Hundrede stærke ørne spændtes foran skibet, og således fløj han nu mod solen. Jorden lå dybt nede. Først synes den med sine bjerge og skove kun som en opløjet ager, hvor det grønne titter frem fra den væltede græstørv. Siden lignede den det flade landkort, og snart var den ganske skjult i tåge og skyer. Højere, højere fløj ørnen opad. Der udsendte Gud en eneste af sine utallige engle, og den onde fyrste lod tusinde kugler flyve mod ham. Men kuglerne faldt som havl tilbage fra englens skinnende vinger. En bloddråbe, kun en eneste, dryppede fra den hvide vingefjer, og denne dråbe faldt på skibet, hvor i fyrsten sad. Den brændte sig fast, den tyngede som tusinde tænder bly, og skibet i styrtende fart ned mod jorden. Ørnenes stærke vinger knækkedes, vinden susede om fyrstens hoved, og skyerne rundt om, de var jo skabt af de afbrændte byer, formede sig i truende skikkelser, som mellemstore krebs, der strakte deres stærke klo ud efter ham,
som rullende klippestykker og ildsmidende drager. Halvdød lå han i skibet, der til sidst blev hængende mellem skovens tykke trægrene. Jeg vil besejre Gud, sagde han. Jeg har svoret det, min vilje skal ske, og han lod i 7 år bygge kunstige skibe til at gennemfare luften med. Han lod smede lynstråler af det hårdeste stål til, at han ville sprænge himlens befæstning. Fra alle sine lande samlede han store krigshære. De bedækkede en omkreds af flere mil, da de stod opstillet mand med mand. De besteg de kunstige skibe. Kongen selv nærmede sig. Der udsendte Gud en myggesværm. En eneste lille myggesværm. Den surrede om kongen og stak hans ansigt og hænder. Han drog i harme sit svær, men slog kun i den tomme luft. Myggene kunne han ikke ramme. Der bød han, at der skulle bringes kostelige tæpper. Disse måtte man vikle om ham. Der kunne ingen myg trænge igennem med sin brød. Og man gjorde, som han bød. Men en eneste myg satte sig på det inderste tæppe. Den krøb ind i kongens ører og stak ham der. Det brændte som ild. Giften slog op i hans hjerne. Han rev sig løs, slid tæpperne af sig, sønderrev sine klæder og dansede nøgen for de rå, vilde soldater. Som nu spottede den gale fyrste, der ville bestorme Gud, og straks var overvundet af en eneste lille myg. Vi samlede nogle gange flere eventyr til en forestilling, og da vi så var færdige og skulle pakke sammen, så var der en lærerinde, der sagde, alle historierne var gode, men den med den onde fyrste, det forstår børnene ikke. Ved I, hvad der skete? Pludselig stod der en lille dreng nede bagved. Han sagde, har du glemt noget? Nej, Jytte, jeg vil gerne spørge dig om noget. Jamen, kom herop. Jytte, er der mange myg her på skolen? Så spurgte jeg lægen, har du set nogen myg? Nej, jeg har ikke set nogen. Ja, jeg har heller ikke set i dag. Så sagde jeg, hvorfor spørger du om det? Jo, for jeg har været ond ved en kammerat forleden dag. Så begyndte vi at tale om det at være ond og det at være god. Og jeg fumlede lidt rundt i det. Og så sagde jeg, kan du ikke hjælpe mig at bære nogle ting ud? Og så var vi lidt ud og talte filosofere videre om det at være ond og god. Og så sagde jeg, nu skal du løbe over i din klasse og passe godt på dig, og så tænk dig om en anden gang. Så løb han, og så sagde lægen, det må jeg sige. Ikke? Jo. Er det ikke en vidunderlig historie? H.C. Andersen er jo guld værd. Ved I, hvornår man begyndte at sige, sådan noget lort, H.C. Andersen? Det gjorde man i 70'erne, da socialrealismen kom. Jeg stod på et seminar oppe i Hjørring med 80 elever og 10 lærere, og de sagde, H.C. Andersen, så er noget gammel lort. Og ved I hvad, han er ikke kommet ind endnu. Jeg håber, I køber hans samlede værker, fordi det er guld værd, at hvis I enten med familie eller uden familie eller med naboer samles, og så læser den H.C. Andersen historie. Ja. Tænk, det vil jeg foreslå. Ja, jeg ved godt, det er lidt bøvlet at foreslå, men hvorfor ikke være lidt bøvlet? Ja, ikke? Det er et rigtig godt forslag. Fordi hvis vi skal bevare vores positive sind, lige nu, hvor der er sådan en gang, i alt muligt i verden, så tror jeg, og hvis ikke
at jeg gør det for min egen skyld, men måske jeg kan hjælpe jer ved at sige, måske det hjælper ved at læse en historie, som er fuld af visdom, forstår I, hvad jeg mener? Fordi hvis vi alle sammen går rundt og bliver nogle negative, vrisende Roland Heibomber, det går jo ikke. Vi skal, og specielt kommende slægter, det er meget vigtigt, at jeres store børn og jeres små børn har nogen, som tror, at hvis vi læser denne her historie, og i hvert fald prøver at efterleve det i vores eget privatliv, så kan det være, at det smitter af på verden, forstår I, hvad jeg mener? Og så kan de selvfølgelig sige, ved du hvad, Jytte, du er ikke rigtig klog, du har storhedsvanvid. Nej, det har intet med storhedsvanvid at gøre. Det har noget med, at jeg sidder nogle gange hjemme, jeg laver ikke så meget, som jeg plejer, og så åbner jeg vinduet og sender kærlighed ud i verden. Ja. Jeg tænkte, det gør jeg. Og jeg var så glad for, at mine forældre der i 45 inviterede mange amerikanske soldater hjem, og de kunne være mørke eller lyse eller hvad i huden, og de kunne have forskellige religioner, så jeg er vokset op med at have respekt for alle religioner. Og det, der lige sker nu, er jo dybt tragisk. Fordi selv nogle politikere, de aner ikke, hvad ben de skal stå på for at stoppe noget, som er så indlysende. Man generer altså ikke andre menneskers tro. Man respekterer dem, og derfor, da mine børn var 18 og 19 år, så tog jeg dem til Indien på en skole, fordi meget kultur var forsvundet, da englænderne var der. Og der talte vi jo også om religioner. Og senere var jeg 2 måneder i 2004 i en indisk by, og der var i Fort Cotin, og jeg var så glad for, at der, hvor jeg boede, var der 4 religioner, som trivedes i samme millionby. Hurra! Det er den vej, det skal gå. Og selv i det små kan vi hjælpe hinanden med at sige, træk vejret og tag pænt. Ja, og hold noget mere af hinanden. Hvor lang tid er det gået? Jeg ved det ikke. Skal I have en historie til? Ja, vi skal have en historie. Kan I holde til det? Ja, det er ikke så godt. Ja, mere end jeg selv holde til det. Nogle år siden. Jeg ved, menneskerne kommer tilbage til menneskerne, fordi, jamen det gør de. Fordi der var stadigvæk nogle banker, hvor der var mennesker i for nogle år siden. Og det kommer altså tilbage. Vi kan ikke holde ud og tale med noget apparat hele tiden. Vi får spat. Nej, vi får spat. Nå, men jeg stod i en bank for mange år siden i Roskilde, og der var mange mennesker, jeg stod og talte med en hjemløs, og pludselig gik kassedamens apparat i sort. Så gik jeg hen til kassedamen, og så sagde jeg, må jeg tage din hånd, nu det dufter af hø, og den sølvblanke hæl skal jeg strime i sø. Må jeg føre dig dit til den nærmeste stak og se kajolen kysse på skørt og på frak. Må jeg lægge min hånd om dit evige liv, mens det knitrer sol i det sænkede siv. Må jeg løfte dit slør over stråhandens rand, her hvor åkandens blad præger bro over vand. Og dit hår er så gul som en bygagersti, mens den høstmilde sol flætter guldtråd deri. Når jeg visker ved øret, hvor kinden er brun over bølger det kære i små grubernes du. Og dit blik går i drøm over åkandebro, mens du vipper en blomst for din vristhøje sko. Og en græshoppe stryger sin mosviolin, og jeg trykker min hånd i et langt jardin. Så råber ham den hjemløse, kender du også Jeppe Åk her? Og så gik maskinerne i gang, og så sagde kassedamen, kan du ikke komme igen en anden gang? Det gælder om at have noget. Min far og mor talte med alt og alle i busser og tog. Og jeg har det også for vane, hvis der er køer. Nogle gange, når der er køer, så er folk så ophidset. Jeg ved ikke, hvad de er ophidset over.
Men for nogle år siden, så stod der en mor med et barn, der græd, og en opvisede kø, og så gik jeg hen. Så gik jeg hen til moren, og så sagde jeg til hende, du fortvivler, og i din fortvivlelse trænger du med sorgfuldt øje slet gennem tidens slør. Høje Frigga, Nordens dronning, men den gamle Valasborg var i Nordens dybe kilde, hun ved stjerne glemt har læst. Lokes ondskab længe sejrer, det vist, og grumheds nat dækker asernes bedrifter. Men når dybt den gamle verden sunken er i tidens mulm, løfter stærk alfader jorden græsgrøn gennem haveskum. Thor er også dræbt, men Gudens sønner dræbte sig, og de sætter sig i lund og taler bruderligt om svunden op. Og der ligger som et brætspil tryllet om til gyldne brikker den forsvundne heltetid. Der har solen født en datter, som var der stammefar til en ung forædlet slægt, og i åndens farven sig slynge fromhedslige og skønhedsfrugt. Ja. Ja, så blev der ro i lejren. Ved I, hvor det stammer fra? Læser I den nordiske mytologi? Esben Hanefeldt har illustreret den, og Vagn Lundby, som er død nu, har gendigtet den. Der er så meget visdom at hente, så det ved I, hvem der døde? Ved I, hvem moren er? Mor til. Hvad hedder Ildens gud i mytologien? Det er klart, at I ikke kan huske den, for det er jo Ildens gud, der har der helvede til lige nu med alt det forbrug, vi har. Han hedder Balder. Ja, og han havde et sted i hælen, hvor han blev ikke. Og det er der, vi står nu. Hvis ikke vi ved, hvad vi bruger af el, og slukker lyset rigtig meget, slukker for varmen, og ikke bruger vandet så meget, ild, luft, vand. Er I klar over det? Det er på høje tid, at vi vågner og læser vores nordiske mytologi igen. Og tænk, der bliver står netop i den. Når dybt den gamle verden sunken er i tidens mulm, løfter stærk alfader og jorden græsgrøn gennem havets skum. Det er jo det rene. Det er jo der, vi står. Vi skal hjælpe til, at kommende slægter tror på, at vi løfter verden op igen. Nu har jeg en harmonika. Skal vi slutte med så? Wow. Ja. Kan du få den op? Ja. Kan du få den op? Så tager vi den her. Ved I, hvorfor det hedder harmonika? Det er fordi hende, der opfandt den, hun hedder Monika, og hun lå meget. Vi synger nummer 387 i den sønderjyske salme. Han hedder, jeg gik over Sørland. Stop, vi skal lige vide, hvor vi er hjemme. Hvor er vi hjemme? Jamen, hvad skal vi klappe af? Vi er i Krigerland. Vi klapper af, at vi alle sammen for kommende slægters skyld tager hensyn til jord, luft, ild og vand. Er I med? Ja. Og det er en ordre, og jeg kommer ud og tjekker jer. Det tror jeg, jeg skal rundt og tjekke hvert hus, Michael. Ja, det kan godt være, det er ordentligt. Så det klapper vi af. Ja, hej. Er det ikke rørende, de bærer jer rundt? Hvis nu vi ikke havde mor og jord, havde vi ikke nogen steder at stille skoene.
så nu tramper vi. Ja. Jeg var 26, hvis ikke der var en mand, der havde set på mig, havde jeg boet der endnu. Jeg havde et chatol og et klædeskaberne seng, og ikke mere. Vi er alt for store lejligheder. Nå. Men min mor vinkede til mig hver dag. Min mor og far var elskelige mennesker, så nu vinker vi til hinanden, og så lover vi hinanden kommende slægter, vi også skal sætte tempo ned. Så vinker vi. Ja. Tænk, at vi er 90 til næste år. Det er ja, fantastisk. Tak fordi, at jeg tog at sige det, jeg gjorde i dag. Og jeg håber, at I er blevet løftet op af det, og ikke det modsatte. Ja. Det er godt. Tak for i dag, og tak fordi I måtte komme. Nu går jeg over og drikker en kop kaffe. Ja.